et Danmark i balance. Jeg er glad for din udmelding, Mette, om at fremtidens Danmark skal være en fremtid, hvor hele Danmark er med. Jeg glæder mig til din rejse rundt i hele landet og til dit besøg hos os i Lolland, hvor du kan få gode input, for det er en meget kompleks opgave, du har sat dig for. Kommunalreform, domstol- og politireform, sygehusreform, uddannelsesreform, djøf og taxameterstyring har været hårde ved Lolland og andre dele af Danmark. Dansk Folkeparti bliver i høj grad set som dem, der har løsningen på denne udfordring. Vi ved noget andet. Vi ved, at de har ikke løsningen. Men det har vi heller ikke, og vi får brug for at vise danskerne uden for de store byer, at vi har en hel og samlet plan for fremtidens Danmark. Den nye regering og Dansk Folkeparti tror, at udflytning af statslige arbejdspladser fra København løser problemet. Det gør det ikke. Det kan være et værktøj i en lang række af værktøjer, som bringer os nærmere dette mål. Andre værktøjer kunne være infrastruktur, både på asfalt og skinner, ordentlig infrastruktur på mobil- og bredbåndsdækning, nye og anderledes muligheder for at drive erhverv og produktion i dele af Danmark. Måske kunne der være nye veje og andre veje, ingen har tænkt på. Lad os finde dem sammen. Vi taber alle sammen, hvis Produktionsdanmark ikke er en del af løsningen. Det er her, Lolland befinder sig. Jeg har i det lys fået en ny ven, og jeg vil gerne kvittere Frank Jensen for det nye spæde samarbejde mellem Lolland og København. Dialogen er den væsentligste vej i dette, og når to i alles øjne modsætninger vil forsøge at finde sammen, ja, så giver det respekt. Lad os få den respekt ind i samarbejdet i hele partiet og sammensætte en ny dagsorden. Vi kan kun finde fælles løsninger på tværs af de forskellige holdninger, der findes på udfordringen gennem dialogen. I det arbejde kommer vi til at bøje os mod hinanden. En udfordring, som du, Mette, har taget op. Tak for det. Jeg stiller mig gerne til rådighed for dette arbejde og håber på, at vi sammen, land og by, finder det nødvendige socialdemokratiske svar på et Danmark i balance. Det er der brug for. Tak for ordet.